kæmper for Sion. Han vejer 53,5 kilo. Han har 2 kampe bag sig. Han har vundet halvdelen af dem. Og når han ikke fighter, så sidder han og spiser noget pizza. Lad os larm for Vahid Shahiri! Copenhagen Muay Thai CMT. Han vejer 63,5 kilo, ligesom sin modstander. Og når han skal hygge sig rigtig meget, så spiser han broccoli.
Okay, we're gonna.